Er du klar til at starte din egen Shopify-shop i dag? Lad os komme i gang. Før vi starter med webshop, skal vi selvfølgelig lige vide, hvad det koster. Og ved at klikke ned i beskrivelsen, så får du adgang til den her gratis prøveperiode. For den første måned til kun $1. Og du kan prøve Shopify i de her 3 dage, uden at du har indtastet dit kort. Der er også mulighed for, at du kan kontakte mig, hvor jeg så kan give dig en udviklingsshop, som ikke udløber, hvis projektet er et større, eller et projekt, der kommer til at tage mere end den her måneds tid. Når den gratis prøveperiode er omme, så skal du vælge en af deres pakker. Man får 25%, hvis man betaler for et år, og det vil jeg anbefale. Hvis du tænker, at du gerne vil starte en webshop, så skal du i hvert fald give det et år, for at se, om det er noget for dig, og om det er noget, der kan blive til noget. Og den mindste pakke, jamen det er de her små $30, og så har du nogle gebyr ved køb. Og hvis du har en fysisk butik, så har du et andet gebyr. De har også en POS-app, så det vil sige, at du kan nemt handle noget i din fysiske butik med en tablet eller en telefon sammen med kunden. Og så har vi de her tredjeparts betalingsløsninger. Og det er der sådan er en lidt større forskel på priserne herude nedad. Og det man skal være opmærksom på her, det er, at det vil være på tredjeparts gateways, og det vil være sådan noget, som vokser man heroppe af. Og ud fra priserne kan man også se, at de har helt til der gerne vil starte, og lige så stille vokser med de forretning. Så kan man stille spørgsmålet, om Shopify er dyrt. Det synes jeg personligt ikke. Man skal huske, at det her er en forretning, og de kan ikke bare sælge det til de her kun $30, hvis du så eksempelvis vækster. Hvis du var ikke i den, og ikke havde nogle gebyrer hernede, eksempelvis på tredjepart, jamen så vil de tage penge, hvis du bliver større. Og det er så derfor, at de ligesom har nogle procentsatser, de tjener lidt penge på, og så har du et månedligt abonnement, afhængig af lidt funktionalitet og procentsatserne. Som udgangspunkt har du egentlig adgang til de fleste funktioner. Du har ubegrænsede produkter. I startpakken har du ikke adgang til flere medarbejdere, men det vil du så have i nogle af de større pakker, hvis der nu er flere, der skal kunne logge ind. Men hvis du nu har en samarbejdspartner, som eksempelvis jeg kunne være, jamen så vil jeg ikke stå som en medarbejder, jeg vil stå som en samarbejdspartner, og det kan man stadigvæk på den lille pakke. Og man har den her live support med Shopify, og man har forskellige salgskanaler til sociale medier og så videre. Der er også lidt statistik, der er lidt forskel på statistikmulighederne. Man skal lidt op i den her advanced for at få nogle tilpassede rapporter, hvor man kan se lidt flere ting. Men som udgangspunkt er der ikke behov for det i starten. Og man skal jo fokus på at starte sin webshop og få lavet nogle salg. Og det er først, når man har flere salg, at det giver mening at kigge sådan mere ind i statistikker, fordi ellers så har du ikke nok data at arbejde med. Kender vi lidt til priserne, og vi vil starte vores shop. Jeg skriver lige en mail her. Det er den, jeg vil bruge. Og du skal egentlig bare indtaste din egen mail. Det kan være en privat mail. På sigt kan du sådan skifte den til din erhvervsmail. Så bliver du stillet et spørgsmål. Du kan eventuelt springe dem alle sammen over, eller få en lille guidance på opstarten her. Her kan du så vælge, om du lige er gået i gang, eller om du allerede har en online eller en fysisk butik. I den her scenarie, der siger vi, at vi er gået i gang. Hvor vil man gerne sælge henne? Det kunne så være en webshop, det kunne være en fysisk butik. Sociale medier er også vejen frem, så det vil jeg også anbefale. Og man kan også vælge sådan noget som online markedspladser som Etsy, Amazon og mange flere. Men det er i hvert fald webshoppen, du skal på. Fysisk butik afhængig af, om du skal ud og have en fysisk butik eller allerede har en. Og sociale medier, det er jo egentlig til markedsføringsdelen og gør det nemmere for folk at købe direkte via de her sociale medier. Her skal du vælge, hvilke produkttyper du har.
Så den første, det er det her med at have fysiske produkter, du sender ud. Der er også digitale, så musik og digital kunst, NFT'er, det er lidt nørdet. Så er der dropshipping, det vil sige, at du sender en ordre til leverandøren, som så sendes direkte til kunden. Det er der også rigtig mange, der gør, især inden for tøj, fordi der er mange størrelser og farver, og det vil sige, at man kommer til at have et ret stort lager. Og tit laver man en kombi, at man har noget lager, fordi leverandøren siger, du skal købe for så meget og have eget lager på det, og når du har det, kan du så få lov til at dropshippe deres andre produkter. Du kan også lave noget print on demand, det kunne være t-shirter, kasketter, hvad det nu kunne være. Der findes en masse gode tjenester til at lave de her produkter. Det er en af de her, så jeg vil tage udgangspunkt i, eller en eller flere af dem. Og så skal vi vælge, hvor vi placerer henne. Det vil jo så være i Danmark. Her skal du oprette Shopify-kontoen. Du kan gøre det via e-mail, Apple Pay, Facebook og Google. Hvis du allerede har en konto, kan du logge ind. Når du har oprettet din konto, så oprettes webshoppen for dig, og du kommer automatisk herind. Og nu har du oprettet din Shopify shop. Du har en gratis prøveperiode indtil den pågældende dato, der står hernede, og du kan vælge en plan, hvor du så får den til den her. Det er jo så euro, det er ud til, for en måned. Der er en god startguide her, når man kommer ind, hvor du kan oprette produktet. Du kan finde produkter. Du kan tilpasse logo, farver og billeder osv. Du kan tilpasse domænet. Lige nu har den en midlertidig domæne. Der kan vi få et dansk domæne på .dk eller .com, eller hvad man nu har lyst til. Så er der også nogle butiksindstillinger, som butiksnavn, opsætning af Shopify Payments, som jeg vil anbefale, man gør til at starte med. Så har vi selvfølgelig lager, priser, og vi skal vælge et abonnement til, at vi kan lancere vores shop. Der er også mulighed for at sætte det her pop-up, point of sale. Det er, hvis du har en fysisk butik. Så kan du scanne den her kode, og så downloader du appen og connecter det hele sammen. Lad os starte med at få oprettet det første produkt. Det her, det er her, hvor du tilføjer alle produktoplysninger. Det er så, hvad produktet skal hedde, hvad der skal være beskrivelse, billeder. Og det, der er fedt ved Shopify, det er, at det både kan være billeder, video og 3D. Jeg har nogle kunder, der bruger 3D, og det giver noget fedt til shoppen. Så har vi selvfølgelig det her med priser. Hvad den nuværende pris er, eller hvis det er tilbud, så vil det være tilbuds her, og gavnpris her. Der er moms på, der er nogle brancher, hvor der ikke er moms på nogle bestemte produkter. Og så har vi en kostpris, som vi kan lave noget data på, hvad vi egentlig går og tjener og ikke tjener. Så kan vi lave noget tracking produktet, altså af lageret. Og det er ret smart, så man ikke sælger for meget. Man har også mulighed for at sælge mere, end man har på lager. Og man har mulighed for at lægge produktsku og barcode på. Sku bruges jo som, at man lager status, hvis man har et lagersystem, og barcoden det er, når man scanner et produkt ud på lageret. Og så har vi, at det er et fysisk produkt, det kan også være et digitalt produkt, så vil man slå den fra. Men når det er et fysisk produkt, så skal man vælge en vægt. Jeg vil anbefale, at man skriver vægten ind. For eksempel hvis det er en størrelse, jamen så kan man skrive størrelse, og hvorfor nogen det kunne være. Det kunne være small, det kunne være medium, det kunne være large. Og det er også sådan her, jeg vil anbefale, at man gør det i forhold til størrelser. Farver, der vil jeg anbefale, at man opretter som et nyt produkt. Og at man så på hver farverne har størrelserne. Og når man så har lavet dem, jamen så kan man tilføje de billeder, man nu har herinde. Og man kan tilføje en pris. Når man har trykket igennem, så vil jeg lige gøre. Vi skal jo lige teste her. Når vi er igennem produktet, så kan vi se, at det er aktivt. Det kan også være i draft. Man fortæller, hvorhen man kan få produktet. I Danmark,
Det er på webshoppen. Der er også det her shop. Det er noget Shopify her. Eller man vil have det på sin fysiske butik. Man kan jo vælge, at nogle produkter kun sælges i den fysiske butik. Og her kan man jo så se de forskellige størrelser, og man har mulighed for at trykke på dem nu, og man har mulighed for at lægge informationer på per variant. Ude i højre side har vi en produkttype. Det kunne være sko og kjoler, eller hvad det nu skulle være. Venter. Det kunne være Nike, eksempelvis. Så har vi collections. Det er det, man også definerer som kategorier tit. I så fald hedder det collections. Så har vi tags. Jeg vil anbefale, at man bruger. Så hvis det er en sko, så kan man sige, at det er en sko. Den er sort. Og det er jo så tilbage til, at hvis du så har forskellige farver, så vil de jo være forskellige. Nu hvor vi har oprettet et produkt, skal vi oprette de her collections. Det gør man ved at trykke på Products, Collections. Og så er der en startside. Det er det, der egentlig er på forsiden. Og her kan man så se, jamen, her kan du også have en titel og en beskrivelse, tilføje et billede og en template, om det skal vises eller ikke vises. Her vil man kunne tilføje produkterne manuelt og have en sortering på den her side. Så vil være, at man gerne vil have, at det var laveste pris, hvis man nu vil vise nogle billige produkter, tilbudsvarer eller hvad det nu kunne være. Det kan også være højeste pris og nyeste. Bedst står den til, sådan at den altid viser det, der er mest populære i forhold til, der bliver solgt. Og det er jo ikke altid det, man gerne vil. Det kan være, at man gerne vil have noget nyeste, sådan at man altid har det først. Så har vi den her del, der hedder Search Engine Listing. Den skal man lige trykke redigere på. Og her kan man se, jamen, hvad er det, der skal være ude i Google. Så der er en titel, og der er en beskrivelse, og hvad selve siden hedder. Hvis den ikke er udfyldt, så tager den det, der kommer herovre fra automatisk. Så jeg kan skrive test jamen, så vil det automatisk stå hernede. Nu har vi kigget på den, som er standard. Og det er ikke altid, man vil gøre sådan. Jeg anbefaler faktisk mere, at man bruger den automatiske måde. Og der kan vi lige trykke på Collections igen. Oprette en ny kollektion. Nu kalder vi lige test 2. Og bare lige nogle punktsummer her. Så kan man sige, jamen her vælger du et produkt af gangen. Det vil sige, at du opretter produkt, og så tilføjer du den til kollektionen efterfølgende. Du kan også vælge automatisk. Der sætter man nogle regler. Det er lidt mere teknisk. Det er mere fremtidssikret. Og du behøver ikke at tilføje kollektionerne manuelt. Det sker automatisk. Så eksempelvis her, nu ser vi lige test. Nu ser vi lige sko. Og hernede kan vi så sige, jamen product tag er lige med sko. Og så vil det forvist alle skoene på den her. Men vi kan også sige, jamen den skal også være lige med sort. Sort. Og så vil vi sige, det er sorte sko. Og så har vi en side med kun sorte sko på. Og det vil så sige, at du vil så kunne linke til den her underside, og have flere sider, der kan ligge på Google, og gøre det nemmere for kunden at finde dine produkter. Meget mere i dybden med både produkter, kollektion og lager og fragt op osv. Hvis du har kunnet lide videoen, giv den gerne et like og subscribe for at se de fremtidige videoer. Du må have en god dag.